Velkommen til den avancerede del af Stata, som ikke er myndet på hverken 4. eller 5. semester nødvendigvis, men for folk, der vil lidt videre end det, der normalt bliver gjort. Det er sådan set i princippet det samme som den anden videostreng, som er designet som en slags gonzo statistik data ting hvor fraklip og udklip og alt muligt andet fejl ikke bliver klippet væk, og vi bare kører i en hastighed Der er ikke noget skøbt Og der er ikke noget som helst andet end bare mig der får idéer De ting vi skal igennem Er Ting som kan gøre livet markant nemmere Hvis man har store dataset Eller hvis man har øh, Kompliceret dataset Eller hvis der er mange ting der skal ændres på én gang Eller hvis bare man vil optimere den måde man koder på Jeg satser på at øh, den her streng her bliver igen et sted mellem 5 og 5 millioner videoer lang. Jeg stopper bare, når jeg tænker, at vi er ved at være der, eller, og så putter jeg noget nyt på, når jeg selv opdager et eller andet nyt og smart. Men indtil videre, så er planen, at øh, vi starter ud med øh, makroer, og finder ud af, hvorfor makroer faktisk kan være en ret smart idé. Standard for alle de her videoer, det er, at vi bruger Stata's øh, indbygget dataset Auto, som er et... Datasæt. og man kan sige, at lige præcis i det der tilfælde, så giver selve datasættet faktisk øh, ikke nogen mening. Og det er også helt ligegyldigt, hvad datasættet er, for vi har bare brug for et eller andet, vi kan klikke rundt i og lære noget i. Så for at simplificere, så bruger vi autodatasættet. Og som en note, så er data så sød, at vi kan altid kalde autodatasættet ved bare at skrive sys use auto. Så skulle du gerne komme nogle variable frem herover, og så er det ellers bare at give den gas.